Bølle. Hvor du er dygtig, Bølle. Ja. Så nu som jeg sidder på hans bagben, det kan han gøre, jeg ved ikke hvor lang tid. Ja, det kan han gøre lidt. Ja. Så han bare sætter sig. Det ser jo spændende. Det er tæt på, ja. Det er utroligt, du ikke bliver tykkere. Ja, det den appetit. Men han er jo aldrig ro. Ja, det er lige før, han kravler op selv nu. Ja, det var dejligt, hva'? Ja. Hva'? Her var. Hej, Bølle. Hvad så? Hej. Hej, Bølle. Vi har sådan, han render hele vejen rundt. Ja. Og så regner han, og så op på cykelfanden, og så ned, og så hele vejen, og det går bare stærkt. Det er sådan, så han kunne høre, hvordan han skriger i sving. Ja. Er det den der træning? Jeg har ikke nogen. Så skal vi ikke have... Hvor snyd. Ja. Snøder han der. Det er også Det skal du ikke finde dig snyd. i. Og det så væk. Så gider vi ikke mere. De skal være store, for han tykker på dem. Ja.